Det er kun et halvt år siden, at Lisbeth Knudsen satte sig som chefredaktør for avisen Berlingske Tidende. Men nu har ejeren David Montgomery peget på hende som chef for hele koncernen. Først og fremmest tillykke med posten, Lisbeth Knudsen. Tak for det. Du sætter sig nu som ny koncernchef, og sådan en ny koncernchef har tit ændringer med i lommen. Men efter en lang række år med ændringer, er der så overhovedet mere at lave om på i Berlingske Officin? Ja, det er der. Ligesom i andre virksomheder, så skal vi hele tiden tilpasse os, hvad der sker i markedet og indrette vores organisation og struktur på en måde, så det passer til de opgaver, vi har lige nu. Og det gælder også for det Berlingske Officin. Så der vil blive strukturændringer, som jeg arbejder med lige nu, og som jeg diskuterer med vores koncernledergruppe. Hvad er det for nogle ændringer? Kan du sige mere om det? Nej, det kan jeg ikke. Desværre på nuværende tidspunkt. Det vil være fuldstændig respektløst over for de mennesker, som jeg meget gerne vil have, kommer til at indgå i et stærkt lederteam her. En af de ting, som David Montgomery han tidligere har sagt, er, at der har været for mange ledere i huset. Er der stadig for mange ledere, hvis man spørger dig? Jeg tror, noget af det, der er vigtigt i vores fremtidige organisation, det er at sørge for, at medarbejderne oplever en meget stor handlekraft og beslutningskraft i organisationen. Og det betyder også, at vi skal være meget omhyggelige med ikke at lave for mange ledelseslag. Vi skal være meget omhyggelige med, at de ledelseslag, vi har, at de er tæt på produktionen, tæt på salget, tæt på det redaktionelle. At der ikke er for mange, som om jeg så må sige, bliver mellemled eller rockwool-lag i organisationen. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at du er journalist, der kommer fra en rigtig vaskeægte mediebaggrund. Mm. Det er noget nyt i direktionen i Berlingske Officin. Ser du det som en erkendelse af, at der har været lidt for meget forretning og lidt for lidt indhold her i huset? Jeg kan forsikre dig for, at der vil være meget forretning fortsat i mit job. Sådan er det at drive en stor koncern, som det Berlingske Officin er. Men det, der er signalet med udnævnelsen af mig fra Mekoms side, det er, at man ønsker at understrege, at det er en medievirksomhed, som Mekom er interesseret i at drive, og ikke kun en, hvad skal vi sige, finansiel investering, hvor man så håber på et eller andet afkast og forventer et afkast. Her er der et engagement i at udvikle medier på det danske marked, og det er jo sådan set det, som gør, at jeg også har sagt ja til udfordringen. Fordi jeg synes, det Berlingske Officin indeholder så stort et potentiale og så mange muligheder på det danske mediemarked. Vi er den største dagbladskoncern i Danmark i dag, og det vil jeg meget gerne medvirke til, at vi fortsat skal være. Nu nævner du selv afkastet og udfordringer sådan meget tæt på hinanden. Der har været nævnt, at man skal op på et overskud på 17%, men med din erfaring, langvarig erfaring fra mediebranchen, er det muligt i en publicistbaseret virksomhed? Altså det er meget svært i en hvilken som helst dansk medievirksomhed at nå op på de afkastkrav. Det er der ikke nogen tvivl om. Og så længe vi også i Danmark er ude i en meget omfattende gratisaviskrig, så er det noget, der kan ses på bundlinjen. Afkastkrav i den størrelsesorden er vanskelige i det danske marked. Der er ikke nogen, der præsterer det i dag. Vi har en målsætning om, at opnå et afkastkrav i den størrelsesorden. Men vi er også nødt til at tage i betragtning selvfølgelig, at vi er på et helt andet marked i Danmark, end man ser mange andre steder i Europa. Men det der afkast, det er vel derfor, at Mekom har købt det Berlingske Officin. Det er vel der, man gerne vil hen. Hvornår skal man nå det? Der er ikke sat noget bestemt årstal på, og det jeg vil gerne sige, selvfølgelig har man da investeret i det Berlingske Officin, fordi man forventede, at der ville være en god indtjening på det. Men der er så også et ønske om at udvikle nogle stærke kvalitetsprodukter, nogle stærke medieudgivelser til danskerne. Det er sådan set også en del af opgaven. Altså det er jo en forkert problemstilling alene at sige, at nu fokuserer vi på afkastkrav og besparelser og effektiviseringer. Det skal man helt klart gøre. Men det handler jo så set også om at finde måder at tjene nye penge på, og være sikker på, at vi er de rigtige steder i de rigtige markeder i fremtiden, så vi sikrer det indtjeningsniveau, vi har i dag.
Noget af det, der har været snakket rigtig meget om omkring Berlingske Officin og Berlingske Tidende i de sidste mange, mange år, faktisk siden at Orkla overtog koncernen, det er medarbejdernes forhold, sparerunder og de omkostninger og den turbulens, det giver. Hvordan har du det seneste halve år oplevet stemningen i huset? Altså min første opgave, da jeg tiltrådte i april, det var sådan set at gennemføre de sidste dele af en meget stor spareplan her i huset. Og det oplevede jeg på den måde, at der dels selvfølgelig var nogle frustrationer over det, og bekymring over, om man nu kunne få det til at hænge sammen. Men jeg oplevede faktisk også en meget, meget stor efterspørgsel på vision. Altså, hvor er det, dette hus skal hen? Hvad er det, vi skal satse på i fremtiden? Og jeg håber, at jeg kan være med til at skabe billedet i hovedet på medarbejderne af, hvad det er for en vision, vi har, hvad det er for en vej, vi skal gå. Og jeg tror i og for sig, at det er noget af det, der giver engagement og motivation og lyst til at være med, hvis man kan se et meget klart billede af, hvad det egentlig er meningen med det hele, at man kan se, hvad vej det er, vi skal gå. Det har været et problem, synes jeg, set udefra indtil april, hvor jeg tiltrådte her, at der ligesom manglede en retning. Fordi huset har været igennem først, som du siger, Orkla og køb og senere Mekom-køb. Hvis du skal pege på den største udfordring, der er for dig som koncernchef, chefredaktør på samme tid, for Berlingske Officin og Berlingske Tidende, hvad er det så? Det er to ting. Det er dels at udvikle hele vores salg, altså vores salgsområde, sådan at det er fuldstændig toptunet til den mediekonvergens, der er derude. Og så er det at satse på en meget stærk, innovativ produktudvikling i det danske hus. Det er det, som tilsammen også gør, at vi kan nå resultaterne på bundlinjen. Lisbeth Knudsen, du skal have tusind tak, fordi du vil være med. Selv tak. Vi følger selvfølgelig Berlingske Tidende, Berlingske Officin og alle andre danske virksomheder på børsen.dk, hvor du kan læse mere hver eneste dag.